De der Scandlines, det er der for et pip. Ja, de gør nok ikke for kloge, da. De nye færger sejler jo så stærkt, at man skal gå til fitness ved ham tyskeren der for at kunne følge med. Ja, ham Helmut, han er godt nok ingen spøgefugl, da. Ved du hvad? Stille i skvejehøje. Nu I skal lette disciplin og flyve hurtigt, var. Sådan en par vinerbrødsmåre. Jeg skal eksercere jer, så I ønsker jer tilbage i ægget, gramsfugle, skabsundulater, lette vingeslag på stedet. Kom op! Scanlines Rødby Puttgarden. Den hurtige og behagelige vej til Tyskland. Afgang hver halve time fra morgen til aften, året rundt. Til glæde for de fleste. Jeg er træt af det her. Jeg sygemelder mig i morgen, gør jeg. Ja, du kan jo sige, du har fået brok. Eight soldiers were chosen to save one man. Some private lost three of his brothers and he's got a ticket home. To find the courage. It's a tough assignment, that's why you got it. To find the strength. To find the way home. What's happening? Finding him, if that earns me the right to get back to my wife, well then, that's my mission. Tom Hanks, Edward Burns, Tom Sizemore, Matt Damon, Saving Private Ryan. A film by Steven Spielberg. Tiderne samlet på en CD. There and back again, the very best of Maggie Reilly. Ej, Svend! Det er derfor, jeg har fået lavet en flaske. En flaske? Du ved godt, at Mae West stod model til en sodavandsflaske, ikke? Ja. Hvem har så stået model til din? Det er din kone, der Svend. Ah, Betty. Ny flaskeægte fløde fra Kløver. 100% røstesikker. Jamen, Betty, hun er ikke rødhåret. So walk over there and I'll take a picture of you, all right? Det sensationelt stærke Duracell Ultra. Blitzen bliver hurtigere klar, og du kan tage op til 100 billeder mere. Ny Duracell Ultra. Med koncentreret energi, så du får mere liv ud af dine high-tech-apparater. Oh, yes! Ny Duracell Ultra. Duracell Power. More life. Okay, og hvilken farve har så græsset? Grøn! Og min jakke? Blå! Og mine tænder? Beige. Grå-hvid. Hæ? Lysegul, tror jeg. Selvom du har et flot smil, vil du så ikke ønske, at det var videre? Ny Colgate Sensation Whitening beskytter mod karies og tandsten og fjerner nænsomt de belægninger, der misfarver tænderne. Lad os så prøve igen. For videre og blankere tænder, Colgate Sensation Whitening. Calmigen er et nyt effektivt naturlægemiddel imod tristhed og modløshed. Calmigen. Naturens medicin imod tristhed og modløshed. Næsten for god til at være sand. Fatima, baby. We can have a lot of fun. Yes, a lot of fun. Because you are. You are the cutest. Pampers Premiums. Den første Pampers med striber af mild lotion. Hjælper med at holde dit barns hud så blød, som var den nybadet. The fellas all holler. You are the cutest one. Pampers Premiums hjælper med at beskytte dit barns hud. Nu er der lotion i alle nye Pampers bleer. Hvis du ikke allerede har modtaget den nye Pampers ble, så ring 80 30 60 80. Fra nu af er I ét hold. This is my name,
Der ligger sgu da helvede til, mand. Ja, vi skulle hellere, at det fortsætter bare på vores gruppe. Vi havde vores lille kerne, og det kørte bare på skinner. Hvis de har det dårligt, jeg ikke kan samarbejde, så stemmer de hinanden hjem. Robinson-ekspeditionen mandag kl. 20 her på TV3. Og så må de bare smutte. Brøndbys næste udfordring i UEFA Champions League er nær. Brøndby er nummer 2 i gruppe D, lige over Manchester United. Et point adskiller de to hold, så pointene fra parken på onsdag er efterlyst. Der bliver kamp til stregen og over, når Brøndby får besøg af Manchester United på hjemmebane. Følg UEFA Champions League og Brøndby her på TV3 næste gang onsdag kl. 20.